Hallo alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så sidder vi inde på Skywars, altså inde på Hypixel. Og ja, vi har en kanin hoppende i baggrunden, men det skal I ikke tage af. Fordi i dag, der skal vi simpelthen... prøve en ny challenge, som jeg faktisk selv har fundet på. Jeg har ikke rigtig set nogen andre lave den, så det er sådan... Ja, jeg har også lavet min egen tekstepack til det og alt muligt. I behøver ikke tage den kanin der hopper sådan rundt i baggrunden. Det er mig. Men i dag... Stop. I dag så skal vi simpelthen lave en cobblestone challenge. Og hvis I ikke ved hvad det går ud på, og hvis I ikke allerede har set det endnu, så har jeg lavet sådan en cobblestone sådan texture pack, hvor at alting det simpelthen er cobblestone. Der er så godt nok lige det her græs her, som er lidt grønt. Eller det er græs, er jeg ret sikker på. Det kan også være leaves. Jeg tror det er græs. Er det græs? Det er græs. Kaninen kan smage det er græs. Jeg blev helt videre det her. Det ligner ikke slime blocks jo. Hvad? Nå ja, det er jo ikke slime blocks. Det er jo det er cobblestone, så alt sammen, det er simpelthen cobblestone. Hvis I kan gøre det efter, så er det, sådan, det er også cobblestone teksturen indenunder, men det er sådan, på grund af at Minecraft er lavet på den måde, som det er lavet, så er det stadigvæk grønt. Men de fleste ting, det er simpelthen cobblestone. Så ja, hvis man gerne vil have teksturpakken, så kan den downloades lige nede i beskrivelsen. Og credits til mig. Ikke også kanin? Nej, okay. Well, det er i hvert fald det, som vi skal lave i dag. Kaninen er lidt tavs, jeg ved ikke lige, hvad der er sket. Kaninen kan godt stå derovre i hjørnet, det er fint nok. Men vi skal i hvert fald spille nogle Skywars games i dag. Og vi skal da selvfølgelig ikke glemme dagens subscriber. Og dagens subscriber... Bruh. Men ja, vi skal da selvfølgelig ikke glemme dagens subscriber. Kid han kommer nok tilbage her lige om lidt. Men ja, hej Kid. Hallo? Hallo? Noix, hvad laver du her, mand? Okay, Kid han kommer nok tilbage lige om lidt, og forhåbentlig så bliver det ikke Noix, der joiner. Men dagens subscriber i dag, det er simpelthen Valg.dk. Bam, tillykke med at blive dagens subscriber. Og hvis du derude også har lyst til at blive dagens subscriber, så det eneste du skal gøre, det er egentlig bare at subscribe til mig. Det kan gøres lige nede under videoen, eller inde på min kanal, eller sådan noget. Det bestemmer I helt selv, og det er selvfølgelig valgfrit. Men jeg vil bare lige sige, at når vi rammer 30.000 subscribers, hvilket er, jeg tror vi mangler 700 eller sådan noget, Så kommer der en musikvideo ud, eller sådan en Minecraft-parodi på en rigtig sang. Den kommer simpelthen ud, når jeg rammer 30.000 subscribers. Så ja, det er hurtigt, at vi rammer det. Det er hurtigt, at jeg kommer sangen ud. Og jeg glæder mig til, at I alle sammen hører den. Fordi vi har faktisk arbejdet rimelig hårdt på den, både Noix og jeg. Fordi Noix er nemlig også med. Så jeg glæder mig til, at den kommer ud. Men jeg tænker, at vi skal finde Kit. Fordi jeg ved ikke lige, hvad der skete med ham og hans internet. Men ja, han kommer vel snart tilbage forhåbentlig. Så vi skal finde Kit, og så hopper vi ind i nogle games. Og så prøver vi den her nye cobblestone pack af inden i sådan, som en slags challenge. Så det skal nok blive rigtig sjovt. Okay, Kit, nu er vi simpelthen kommet ind. Og du er tilbage. Ja. Og ej, wow, det her det er bare her. Cobblestone. Hvor er kisten? Okay, der er en kist. Jamen, der er en her. Jeg har det. Hvad er det, jeg har her? Det er det stone, jeg har. Jamen, jeg har fået noget stone, men det er selvfølgelig cobblestone. Okay. Træet, hvorfor er det ikke cobblestone? Eller særet? Hvad? Nå, jamen tingene, itemsene i hånden, det er ikke cobblestone, medmindre man har en blok. Nej! Okay, det gik ikke så godt. Okay, det sidste game, det gik ikke så godt, men lad os prøve at se, hvordan det går næste gang. Hehe. Næste gang? Er du klar eller hvad? Den her gang? Ja, du mener den her gang? Ja, den her gang, vi er i gang med nu. Okay. Wow, så der yes. Okay, så har jeg bare slaps her. Hvad er det slaps? Nej, det er en enchantment table, lol. Okay. What? Hvorfor har jeg tre enchantment tables? I don't know. Dude, er det her enchantment tables? Det er alle tre enchantment... Hvorfor har jeg fået tre? What? Wow, ham der er død. Der lå seriøst tre enchantment tables ind i en kist. Nems. Det er der mening, det der. Vent, fik der du en? Der, ja, ja, ja. Og så fik jeg også fem af dem her, men... Og der er en her. Der er en her. Ja, er det her? Det er stone. Ham. Okay, okay. Jeg dræber ham. Jamen, jeg kommer nu. Ud med ham. What? Han nej, det gjorde han ikke. Ses. Han faldt ned. Død han. Ja, der er stadig stiger her, lol. Er det? Ja. Det kan man ikke se overhovedet. Nej, man kan overhovedet ikke se dem. Nej. Lol. Okay, cool. Så skal vi bare ind på midten her. Ja. Er du med? Og fans det også bare. Ej, hvor griner han. Okay. Er du med? Ja, jeg er med. Det kan du ikke, det der. Det kunne da godt. Nej, Kit, hvad laver du? Lol, what? Hvad så? Jeg er i live. Jeg aner bare ikke lige hvordan, men jeg er i live. Wow. Nice. Okay. Hold da op. Der er stadig stier. Nå, de er fjernet. Hvorfor er de blevet fjernet? De er fjernet inde på midt. Åh, der er lys okay. Der. Okay, jeg slår ind. Åh, easy kill. Jeg finder en her. Hvad så? Prøv at snakke, hvor jeg står og kigger på mig. Jeg skal bare sådan her. Oh my god, der er en her. Kom så. Og jeg smadrer ham her. Bad up.
Ja, jeg ved det godt, jeg ved det godt. Yes, yes, yes. Okay, okay, okay. Da, da, da. Jeg har nogle ting til os her. Du må få dem der også. Til os? Og kaster du dem til mig? Okay. Ja, ja, værsgo. Bare lige fint på den der. Jeg ved ikke lige, hvad det her der. Der er noget, der er en enchantment table. Jeg har en laverspand, hvis du vil have den. Har du svært? Hey, der kommer en. Har du Hvad ved han? Det er prosniper, han gør ikke noget. Tror du ikke? Jo, han gør det. Han gør ikke noget, mand. Nej, selvfølgelig gør han ikke det. Jo, stierne de er sådan lidt lysere, så det kan man egentlig godt se. Hey, der kommer sådan en. Ja, det er præcis, ikke? Nå, han faldt ned. What? Okay. Hvad er det, du sætter? Hvad er det her? Det er TNT. Det er TNT. Nå, ja, det kan jeg så ikke se. Det finder jeg. Nej, Kit! Pas på. Nej, jeg kan ikke se, hvor det er henne. Wow. Det ser mærkeligt ud. Wow, det ser... What? Jeg døde. Jeg døde. Nej, hvad laver du? Jeg vidste ikke, det var TNT der. Hvor godt, du har ham. Ja, jeg prøver. Okay. De så virkelig sjovt ud, de der eksplosioner. Jeg skal lige passe lidt på her. Lol, faldt han ned? Han faldt ned. Nej, han er ikke helt ned. Okay, godt. Du skal ikke komme ned nu. Hvor er han? Så står du ham. Dræb ham. Du kan høre det. Jeg prøver. Det kan jeg ikke. Jeg blev nødt til at løbe. Hvis du er god til at skrive os. Ja, bare den kommer her, den kommer. Turn, og så skyder ham. Nå, okay. Jeg vil bare smadre blokken ned under, men... Nej! Det kan du ikke. Jeg har ikke noget mad overhovedet. Han kommer. Dude, jeg har ikke noget mad. Hvem har brug for mad? Jamen, jeg har brug for mad, ellers så får jeg intet regen. Nej, nej. Hvad er det her? Hvad var det, jeg sat? Det ved jeg ikke, men han kommer og dræber dig. Ah, hvor? Allerede? Han har retag ham der. Så snyd. Nej, han ikke. Han snyder ikke. Snyder. Dræb ham. Du kan godt, du kan godt. Hvis du er god. Nej. Der. Jeg havde intet liv, og jeg havde... Stop til Kit. Ja. No. Kit, nej. Stop til Kit. Stop så, Kit. Du lovede, at du ikke ville. Ja, det er mig, man skal subscribe til, fordi så kommer der en sang ud. Ikke også? Yes. Okay. Den er rigtig god. Det, I skal ikke glæde jer. Der var en kiste. Nå, jo, hold nu op, yes. Du har ikke engang selv... Okay, du har hørt den, men... Nej, hov! Hvad så? Sådan der. Prøv at se anvilden! Jeg ved ikke... What, hvad er det her? Der er crafting table. Hvad fanden? Prøv at se anvilden! Jeg kommer. Hvor er den? Galt, den ser ikke ud. Det er cool. Var der ikke noget godt til mig her? Der var der lige nogle gode ting her. Jeg har da ikke noget armor selv, så det er sådan lidt... Ja. Vi har ikke nok armor. Okay, du har sygt meget armor, slap lige af. Jippie! Hvor du var lige ved at sætte den der. Så vi tager dem. Okay, du kan også bare tage ham der. Jeg tager kildet, jeg tager kildet. Nej, du gør det. Jo, jo. Tæt på. Du fik det hele, dog. Oj, der kommer nogen. Fik jeg ikke kildet? Det ved jeg ikke. Nej, jeg fik ham. Nå, hvad er det for en kildstiler, altså? Ja, det er fint nok, det er fint nok. Du kan da sagtens sige, det er fint nok. Jeg kommer nu. Okay. Men du skal løbe med dig. Der bliver jeg skudt på. Smace, ses. Ja, og ses. Jeg har ikke nogen pile. Ses. To kills. Lad lige være med at dø. Ja, der er to. Nej! Hvad nu? Jeg lavede bare det dummeste, man nogensinde kunne gøre. Jeg glemte at hoppe, og så faldt jeg ned og døde. Ja, jeg er død. Nej, jeg har ham med. Jeg har ham. Er du klar? Jo. Lol, der Lol, partiklerne, de er helt vildt mærkelige. Vel, hvad? Det var sådan hjertepartikler. Nå, det er nogen, han selv har måske. Det tror jeg ikke, man kan have inde i gamet. Jo, kan man ikke ændre på det? Er du klar? Okay. Ja. Der kommer en. Der kommer en. Så prøver du bare til. Han faldt ned, okay. Færre nok. Kan vi sådan her. Okay. Er du klar? Til at se, at jeg dræber det her. Jeg vil det her. Er klar. Men så, hvor er de henne? Det ved jeg der ikke. Der er en der. Der er en oppe i Skybase der. Eller ikke Skybase, fordi... okay. Ses på grillen! Okay. Den der, det var nem nok. Hvor er den sidste ende? Jeg kan lige prøve... Nej, det kan jeg ikke få stadig team med dig. Jeg leder. Øj, over på den anden side. Der. Du kan... Øj, han har 4 HP. Nemt! GG! Challenge completed. Kit, jeg tænker, at det kan godt være, at du klarer den, ikke? Men jeg vil også gerne klare den. Det er så min video. Jamen, så vi skal klare den sammen. Du kan ikke bare kaste mig ned i døden. Jeg klarer den der igen. Det var dig, der var mega dårlig. Det var så meget af din skyld. Nå, det var mit. Jeg var der engang. Jeg døde på grund af dig. Jeg døde på grund af dig, ja. Siger vi. Jamen, det er det. Galt nogle af de her ting, det ser nok mærkeligt ud. Der manglede en kiste. Nå, der var to her nu. Ja. Jeg har fundet nogle gode ting. Jeg har to enchantment tables igen. Han skyder efter mig. Det er ingen mening, hvorfor der ligger to. Han er syg i hovedet. Nå, jeg kommer nu. Han vil team. Det må man ikke. Skal han have bandet ham der, eller hvad? Hvad mener du? Han prøver at teame med mig. Der kommer en. Nej, hvorfor sagde du ikke noget? Jamen det sagde jeg nu. Det kan du ikke bare sige. De snyder, mand. Det gør de bare ude, ikke? De snyder.
Du er dårlig. Øv. Tada. Det er min cage, det her, det kan man se. Ja, det er min cage, det her. Det er jo glas. Det er min cage. Kan du tjekke det? Nej, jeg ved det ikke. Nå, okay. Hvis det er cage, det var. Nej, jeg ved det heller ikke. Der er en kiste hernede også. Jo tak, jo tak. Nå, altså. Må jeg ikke få en pickaxe? Nå, jo, værsgo. Tak. Du bruger den til. Ikke noget? Hva? Hva? Jeg vil bare gerne have den. Hvad skal du bruge den til? Det ved jeg ikke, du. Hvad skal du bruge den til? Så har jeg brugt den til at hoppe ned i døden. Åh, oh, nice. Sådan her. Du troede lige. Ja. Du troede lige. Ja, jeg troede så meget på det, du havde. Det var tæt på, hvad du fandt. Ja. Ja, ja, ja. Prøv at se her. Det her er bare cobblestone, Julix. Det er bare cobblestone. Jamen, jeg nanger lige nogen. Sådan. Eller nede. Jeg kommer nu, og... Jamen, du går så... yes. Ah! Wow. Prøv at se det der. Det ser mega cool ud. Ja, det ser virkelig meget ud. Er der nogen? Ja, oh, der er en her. Oi, hey. Skal jeg lige dræbe ham? Er klar? Okay, og han er død lige om to sekunder. Lad mig frem, lad mig frem. Nej, Mikael! Mikael! Ja, nej! Åh, oh, what, man? Nej, jeg troede, jeg fik ham. Oh. Nej, det gjorde du ikke. Du tror det jo, så det skal vi huske. Nej, så tog du Mikael også der. Det var så meget mit, den der. Frem dem lidt. Sådan der. Skal lige tage det kille her? Ja. Nej, bagfra! Oh, LOL! Nej, det er spændigt. Nå, jeg troede lige, det var mig, der fik ham der var bag. Nå, well, det var bare fordi, det sagde ding. Hvor er du henne? Smut, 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 hey! Ja, du dør nu. Du er så død. Du har ham ikke. Okay. Hvorfor løb du ikke tilbage? Vil I have ham? Nå ja. Nej, det var tæt på. Nej, det var faktisk det var tæt på, ja. Det var det faktisk. Min hej! Nej, det er min, det kan man mærke. Det er glas. Det er min også. Det er regnbueglas. Du kan se det. Kan jeg da? Du kan fedt se farvedynamikken og sådan akustik ind over. Ja. Det var min. Det var min. Ah. Jo. Det var min. Det var så meget min. Ej, hvorfor tager du alle tingene med? Du tager lige andre ting. Ja, du har to svære. Jeg har et. Du har droppet andet. Nå, tak. Det var også det svære, som jeg helst ville have. Ja, det kan jeg da godt se på dig. Ja, ja. Det gør sådan her. Kommer du da? Sådan. Ja, jeg er på vej, jeg er på vej. Kom nu. Sådan der. Jeg kommer nu. Og jeg havde lige fået swiftness. Det var... Jeg prøvede ikke at dræbe til dig. Det gør det i hvert fald. Ej, det var langsomt også. Så, ned med dig. Åh, kom så, kældestip. Kan jeg få det kældestip? Nej, fik LOL. Var det mig? Nej, fint. Nej, jeg... Please sige, det var mig. Assist. Vi fik assist, tror jeg. Nå, okay. Kan du komme derover? Nej. Nej. Sætter du bare sådan en der. Du sætter sådan en... Jeg ved det, jeg godt. Sådan her, power 1. Yes, yes. Smukt. Jamen, der er lidt ting der, værsgo. Nå, okay. Den gider du ikke, det er helt i orden. Det er helt i orden. Hvad er det her? Oakwood planks. Ja. Cool. Jeg synes, kisterne ser sådan lidt mindre ud på en eller anden måde. Ja, det synes jeg også lidt. Oj, ham der er en rigtig godt kig. Oj, der er en, der laver stone challenge. Det er rimelig svært, når det er cobblestone det hele, hva? Ja, så det, den har jeg ikke lige set komme. Det havde han ikke. Ja. Du får ham ikke. Ej, jeg får ham ikke. Han har sindssygt godt armor. Jamen, du er også dårlig, så det er nok derfor. Tror du ikke? Jeg tror, det er derfor. Jeg skal have et bedre svær, egentlig. Nej, jeg tror, du er dårlig. Jeg tror bare, du er dårlig. Det er han har fået rimelig gode hits sammen her. Du har ham. Okay. Nej, men jeg skal have noget lige. Du skal sige nogle flere af de der lyde, så får du ham. Ja, det virker hver gang. Yes. Jeg kommer nu! Okay. Det går helt vildt. Åh, det er fordi det var... Der med knockback. Ja, det så jeg godt med. Prøv at slå dig ud over med den. Ja, han gør. Jeg ved det godt. Det er så meget det, han prøver. Hvorfor bliver du så ved? Jeg løber herop, Åh, nej. Der er en panda! Jeg prøver! Det virker, mand. Oh my god. Bam. Ja, rolig nu. Jeg ved det godt. Slap af. Wow, han. Han er efter dig. Kære det. Toggle hex eller sådan noget. Ja, jeg gør det. Nej. Yes. Du. Oh, fanden, clean up. Ja, jeg kommer. Lol. Det der, det skal jeg ikke clean up, men. Nej, det var farligt, det der. Det var rigtig farligt. Den der er OP. Jeg hader den. Det er min cage. Det er min cage. Det er min. Det er lykkeligt. Nej. Hej. Kan du ikke se det? Du kan se farverne, det? Når man smadrer det. Det kan man bare ikke. Nej, men kan det ikke. Det er min cage. Hvorfor løber du?
Hold nu op, det gør jeg ikke. Don't lie, Judix. Jeg lyver ikke. Det tror jeg nok, du gør. Så, hvis du er en løgn, det vil du ikke. En løgn, det er faktisk bare en rigtig god historie, som der er blevet spoleret af sandheden. Okay. Ja, det er sådan nogle så det, dybe tanker, det skal jeg huske. Man kan gøre sig selv. Ja, ja, lige præcis. Åh, han er færdig, han er færdig. Nå, færdig. Det kunne du bare lige have sagt, der var en. Der kommer en med. Ja, jeg vil smadre ham. Det er lige meget. Bare kom. Hvem er han? Ja, men han er her. Han er færdig. Ja, det lyder jeg mærke til. Hey, der kommer flere. Op. Nej, vi har ham. Jeg har en idé. Kit. Lad være med at gøre noget. Vi venter bare lige. Er du klar? Nej, hvad fanden? Nej, hvad skete der? Det var mig. What? Jeg satte dig lavet. Hvor blev min laverspand af? Du satte ikke nogen. Der var den. Blokt. Nej! Kit! De går jo ikke direkte ned i lava, så dumme er de heller ikke. Sådan her. Åh, ham er han er stegt. Jeg brænder nu. Han er stegt. Ja, men så må jeg jo selv klare ham. Så jeg spolerer mine gode planer, jeg har. Det er slet ikke, nej, fik mig. Ja, så må jeg det samme her. Han havde intet livet. Kom så. Jamen, det havde du heller ikke. Det har du heller ikke nu. Hvad? Vi har ikke ret meget liv tilbage. Nå, der var tingene. Men jeg skal bare lige have en vandspand. Ellers kan jeg ikke klare mig. Der var så ikke en vandspand, men det er jo fint, ikke? Hehe. Det er helt i orden. Der var en lavaspand. Så fik jeg min lavaspand tilbage, var Kit? Værsgo. Hvad har jeg mere? Jeg har ikke rigtig noget. Var der en anvil eller andet sted? Hvad i alverden laver ham der? Det ved jeg ikke. Spørg ham. Hey! Hvor du en? Han faldt ned. Fik du ikke på det der? Ja. Han har det der. Han har den der fiskestang. Pas på, bag dig. Ja, det er fint. Bag dig? Ej, han har godt nok meget gear, ham der. Ej, du er bedre gear. Ah, det tror jeg ikke. Du er fuld gear. Åh, det havde jeg faktisk lige glemt. Så bedriver du ham. Kom så. Så kommer der en her, mand. Han er bare... Respekt. Ja. Kom så. Det virker, hvis man siger det. Yeah. Jeg vil have den der. Jeg skal lige holde det her, mand. Ej, okay, det skader rimelig meget, det der svær der. Han prøver at slå det ud over. Med ja, så gør vi lige sådan her. Bam. Det hjælper jo ikke noget, det der. Det ved jeg godt. Wow, så kom mit skelet bare, mand. Okay, mand. Hvorfor kan... Hvad laver han? Han var tæt på at dø der. Nej, du dør ikke til det der. Okay. Tag hans fiskestang og brug den. Ej, der er en mere. Better. Hvad er det her? Du slår ud over med fiskestang. Så kan du slå ham ud. Jeg har den ikke på mig. Jeg har den her. Det kan jeg da ikke. Nå, du kan havde han den. Ja. Hvor er den? Der. I din inventory. Yes. Så slår du ham bare ud over. Okay, jeg skal også lige hurtigt have... Hvis du hurtigt, kan du skyde en ud over. Jeg har ikke... Ja, det er om lidt. Okay. Du skyder to ud. Der. Nej. Nå, jeg kan godt se. Yes. Og så skyder du. Nope. Nej. Du er tæt på. Er de venner, dem der? Slå ham en gang, så er færdig. Jamen, den her er færdig næsten på et slag. Nå, det kan jeg se. Kom så. Slå ham. Okay, han fløj langt. Og igen, bare brug fiskestang. Okay, igen. Bam. Så er den der. Så er der kun to igen. Okay, jeg kan godt. Det kan du ikke. Skal vi godt sige, at det er fair nok, hvis jeg vinder den her også, fordi så har vi vundet en hver? Fordi så er vi sådan... Jo, det siger vi. Okay. Men så kræver det også, at vi vinder. Så? Ja, så ved jeg ikke, så må vi... Jeg vil gøre det, indtil vi vinder, mand. Vi skal prøve det her. Okay. Yeah, hvor er de sidste? Okay. Jamen, sådan er det. De er på den anden side, er de ikke? Jo. Jeg havde godt gættet mig lidt til. De er på en ø. Er de? Ja, skal lige se. Har de lavet en trap eller sådan noget? De vil lave et eller andet mærkeligt. De vil lave noget trap, eller ja. Jeg kan godt se dem. Okay. Men det er bare et hul i jorden, de har lavet, tror jeg. Hvorfor er det, at der ikke er nogen vandspand? Der er en anvil, vent lidt. Du skal ikke bruge nogen vandspand. Vi vil bare have dig trapped. Du skal bare gå hen til dem. Det? Ja, der er bare et hul i jorden. Jeg tror, de har ikke brugt sådan en syg trap. Okay. De lavede bare som ingenting. Ja, jeg kan se. Nu har vi det ned i det der hul, og så fjerner de hullet, sådan at du ryger ned. Er der TNT eller noget? Det kan du jo ikke se. Nej, det kan jeg ikke se, men det er der ikke. Der er ikke noget redstone. Det eneste der er, det er et hul, når du går ned ad trappen dernede. Jeg lytter. Du kan se det. Jeg kan godt se det. Ej, en dårlig trap. Ja. Bare grav ned til dem. Nu bliver det lidt sur. Nu ved jeg ikke, hvad de gør. Nej. Så spadrer du. Ej, en dårlig trap. GG. Sådan, vi klarede challengen. Lad os op ud i hoppen.
Sådan der, det var simpelthen den challenge, og hvis I gerne vil downloade texturepacken, som der er blevet brugt, så kan I downloade den lige nede i beskrivelsen. Der vil i hvert fald være et link til, den, til sådan, at man kan downloade den. Kit, hvad laver du? Det er outro. Ja, okay, det kører for dig, må man sige. Men i hvert fald, så, ja, så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi at I har set med, og der vil selvfølgelig være et link til Kit nede i beskrivelsen. Det er mig! Kit, ja, det er dig, ja. Jeg tror, han er lidt defekt, men det skal I ikke tage af. Men i hvert fald, så tusind tak, fordi I har sat med. Og smid dig gerne et like og en kommentar, hvis I gerne vil se flere af de her challenge-videoer inden for Skywars. Og ja, så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Hej hej! Jeg blæs! Ja, som jeg sagde, hej hej.